Så nu sidder jeg på mit arbejde. Og det der er kun 2 dages arbejde i den nu her. Så på fredag er der stor bededag, og det er den sidste bededag, så vi skal nyde den. Og på fredag tager jeg til Haslev og hører Candice, så vi ses ude i Haslev.